Vi spiller en fin kamp. Man ved, at sådan nogle her pokalkampe, de har sit eget liv, og jeg synes, vi formår at spille en kamp på vores præmisser og sørge for at gøre arbejdet gjort, og det synes jeg, vi gør også. Jeg synes, vi leverede en professionel indsats. Og din egen indsats, du får scoret 2 i dag og en assist, det er vel også dejligt? Ja, helt sikkert. Det er altid dejligt at score mål, og i dag blev det til 2 og en assist, så det var også dejligt personligt at få lidt selvtid på den konto. Det er jo ingen hemmelighed, at vi tidligere i historien har haft noget bøvl med de her lavere rangerende hold. Hvorfor er det går så godt i dag? Er det jeres fokus, der er der fra start, eller hvordan vurderer du det? Ja, helt sikkert. Altså, jeg synes virkelig også inden kampen, at stemningen omkring det hele var, at vi må ikke slække på det her. Vi skal ind og lave en professionel indsats og gå sikkert videre. Der skulle ikke være en finger sæt på indsatsen efter kampen, og det synes jeg, vi leverer. Men det kræver jo også noget af jer, når vi så får en 5-6 mål, og der stadigvæk er 10 minutter eller kvarter tilbage i kampen. Ja, helt sikkert. Altså, jeg synes igennem hele kampen, at vi formår at holde hovedet koldt. De første 15 minutter, der scorer vi ikke, der får vi ikke bolden i kassen, og der kan det godt være nogle gange, man tænker sagens også, at man begynder at få lidt nerver på, men jeg synes bare, at vi holder hovedet koldt og får scoret de mål, der skal til i dag. Så er det godt at få noget selvtillid frem mod mandag, hvor vi har en kamp her igen, men nu er vi på hjemmebane. Ja, helt sikkert. Det er altid dejligt at få scoret en masse mål, og Sigurd er også lavet et hat-trick i dag og giver ham noget selvtillid, så det er dejligt.